Hvad betyder lykke for dig? Hej og varmt velkommen til vores podcast, kære lyttere. Før vi starter, fortæller vi kort, hvorfor vi laver denne podcast. Vi vil øve dansk, dele historier og bruge lette ord sammen. Præcis, du kan lytte, lære og forhåbentlig have lidt sjov. Vores emne i dag er lykke. Et stort ord, ikke? Helt sikkert. Vi valgte lykke, fordi alle tænker over det. Nogle søger det, nogle finder det, andre spørger, hvad det betyder. Jeg taler tit med mine kursister om lykke. De siger, lykke er, når de forstår en ny dansk sætning. Det synes jeg er dejligt. Men hvad betyder lykke egentlig for dig personligt, Sofie? For mig føles lykke varm, som sol på huden. Den er rolig, men stærk. Fin beskrivelse. Jeg mærker ofte lykke, når jeg cykler gennem skoven. Luften dufter frisk, fuglene synger, og jeg griner bare. Interessant. Lykke har altså mange former. Ja, og derfor er det svært at definere. Måske er lykke en blanding af følelse, øjeblik og holdning. God pointe. I dag vil vi se på forskellige områder, der hænger sammen med lykke. Venskab, sundhed, kærlighed, familie, frihed og endda dyr. Det lyder som en lang rejse. Netop vi går skridt for skridt. Jeg er spændt på, om vi til sidst finder et svar. Måske findes ikke et svar, men mange små svar. Sandt, og hver person har sin egen definition. Vores lyttere kan senere tænke over, hvad lykke betyder for dem. Skriv gerne jeres tanker, vi bliver glade. Før vi går dybere, et lille spørgsmål til dig. Hvorfor mener du, lykke er så vigtig i dagens verden? Fordi livet er hurtigt, fuld af nyheder, arbejde og stress. Lykke giver styrke og ro. Det ser jeg jo også sådan. Når vi forstår, hvad der gør os glade, kan vi leve bedre. Og måske kan vi hjælpe andre med at finde deres egen lykke. Det er et smukt mål for dagens afsnit. Så lad os begynde at tale om venskab. Før vi skifter, fortæl en lille oplevelse, der nyligt gav dig lykke. Gerne det var i går i undervisningen. En elev kunne pludselig udtale et langt dansk ord rigtigt. Hans ansigt lyste, og hele klassen klappede. I det øjeblik følte jeg ægte stolthed og glæde. Det lyder skønt. Mit sidste lykkemoment var en kop varm kakao efter en kold løbetur. Jeg sad på altanen, hørte regn, og alt føltes fredeligt. Man ser, lykke kan være lille eller stor. Præcis. Vigtigt for lytterne. Lykke behøver ikke være dyr eller langt væk. Rigtigt. Den kan gemme sig i hverdagen. Måske finder du den, når du trækker vejret bevidst eller smiler til nogen. Eller når du lærer et nyt ord og føler dig sikker. Vi vil altså vise, hvor alsidig lykke er. Og vi gør det skridt for skridt, helt roligt. Inden vi dykker rigtigt ned, minder vi jer om vores sprogniveau. Vi taler langsomt og bruger enkle ord. Hvis noget er for hurtigt, hør gerne stykket igen. Men nu er det nok forklaret. Mikkel, er du klar til det første store emne venskab? Helt sikkert, jeg glæder mig allerede. Men først tager vi en dyb indånding, så alle slapper af. God idé. Tag et dybt åndedrag, kære lyttere. Okay, så starter vi straks med venskab og lykke. Så kører vi bliv hængende. Venskab og lykke. Så, nu går vi ind i vores første emne. Venskab. Jeg elsker dette emne, selvom jeg er genert. Genert eller ej, ægte venner gør livet lysere. Helt sikkert. Når en veninde ringer, smiler jeg straks. Hvad giver dig den største lykkefølelse ved venskab? Det er følelsen af at blive forstået uden mange ord. Ja, den stille forståelse er guld værd. For eksempel min bedste veninde ved, hvornår jeg har brug for ro. Hun kommer så bare med te og siger intet stort. Det lyder dejligt. Jeg har en ven, Thomas, vi har kendt hinanden siden skolen. Når vi mødes, der griner vi som før, højt og frit. Grin er en vigtig del af venskab. Bestemt. Det fjerner stress med det samme. Nogle gange tænker jeg, ægte venskab er den stærkeste form for lykke. Jeg er delvist enig, men livsvilkår spiller også en rolle. Hvad mener du med det?
Forestil dig, du har gode venner, men ingen job og store bekymringer. Så kan glæde vokse sværere. God pointe. Men venner kan hjælpe, ikke? Jo, de kan lytte, give råd eller bare være der. Jeg husker en svær tid under mit studie. Jeg følte mig presset og vidste ikke videre. Min studiekammerat Lene satte sig ved siden af mig på biblioteket. Hun sagde, vi klarer det sammen. Vi lavede en læseplan sammen. Til sidst bestod vi begge. Det er et godt eksempel på støtte. Jeg tror, sådanne øjeblikke skaber dyb tillid. Ja, og tillid varer længe. Har du også oplevelser, Mina, hvor venskab blev testet? Desværre ja. Jeg flyttede til en ny by for 3 år siden. En gammel veninde lovede at besøge mig tit, men hun kom aldrig. Det lyder skuffende. Det gjorde det ondt, men jeg forstod, at afstand ændrer ting. I dag skriver vi sjældent, men uden vrede. Nogle gange må man give slip for at finde fred. Sandt. Og det giver plads til nye venner. Må jeg stille et provokerende spørgsmål? Gerne. Kan man være lykkelig, hvis man ikke har tætte venner? Svært spørgsmål. Jeg tror, kort tid måske. På lang sigt bliver det ensomt. Jeg ser det lignende, men med nuancer. Nogle finder dyb glæde i hobbyer eller natur. Men også de har brug for menneskelig nærhed på et tidspunkt. En kort snak med naboen kan allerede hjælpe. Ja, vi er sociale væsener. Jeg spørger mig nogle gange, hvordan digital kontakt tæller. Godt spørgsmål. Videoopkald med venner i udlandet giver mig energi. Det er ikke det samme som et kram, men det hjælper. For lærerne kan online-venskab også være motivation. Rigtigt. De udveksler ord, griner af fejl og vokser sammen. Jeg ser dagligt, hvordan tandempartnere hurtigt skaber tætte bånd. Måske ligger hemmeligheden i fælles mål. Fælles mål forbinder med det samme. Et fodboldhold, en læsegruppe, et band. Eller bare 2 personer, som elsker kaffe. Jeg har et lille ritual. Hver fredag møder jeg 2 kolleger i den samme bager. Vi taler om ugen, griner af små uheld. Bagefter føler jeg mig let. Ritualer giver tryghed og glæde. Kære lyttere, har I også sådanne venskabsritualer? Skriv gerne til os, det vil interessere mig. Lad os kort tale om et problem. Mange føler sig i dag ensomme trods sociale medier. Ja, et stort tema. De ser mange billeder, men har få ægte samtaler. Hvad kan hjælpe? Måske små skridt. For eksempel lyt aktivt til 1 person om ugen. Eller ring til en gammel kontakt og spørg, hvordan det går. Det kan kræve mod, men det betaler sig. Det gjorde det jeg sidste uge. Jeg ringede til en studiekammerat, jeg ikke havde hørt fra i 10 år. Han blev overrasket, men også glad. Nu har vi kontakt igen. Dejligt at høre. Nogle gange behøves kun det første skridt. Tror du, at venskab altid forbliver det samme? Nej, det ændrer sig, ligesom vi ændrer os. Og det er okay. Så længe respekt og ærlighed er der. Jeg synes, vi har givet et godt overblik. Ja, vi har belyst grin, støtte og tillid. Og også vanskeligheder. Men til sidst gør venskab livet mere farverigt. Jeg vil sige, det er en fin fælles konklusion. Det synes jeg også. Sundhed som fundament. Videre går det med vores næste vigtige emne, sundhed. Ja, for mange er sundhed fundamentet for lykke. Uden en stærk krop og et klart hoved bliver meget svært. Jeg husker en influenza for 2 år siden. Jeg lå i sengen, havde feber og kunne ikke arbejde. I det øjeblik så jeg, hvor værdifuld simpel sundhed er. Ja, sygdom gør hverdagen pludselig meget tung. Samtidig lærer vi at være taknemmelige, når vi kan gå igen. For mig var det knæet for 3 måneder siden. Jeg faldt, benet hævede, og hver trappe blev et bjerg. Nej, det lyder smertefuldt. Ja, men fysio hjalp, og i dag løber jeg igen korte ture. Har denne oplevelse ændret dit syn på lykke? Helt. Jeg forstod, at jeg skal pleje min krop, ikke kun bruge den. Altså mere søvn, mindre sukker og regelmæssige pauser. Lyder fornuftigt. Hvordan har du det med mental sundhed? Et stort tema i skolen.
Mange kursister føler pres for at tale perfekt dansk. Jeg prøver at vise dem, at fejl er normale. Det fjerner stress og giver endda glæde. Har du egne strategier mod stress? Ja, jeg mediterer 5 minutter hver morgen. Kun 5 minutter, men det hjælper meget. Jeg trækker vejret dybt, ser mine tanker og lader dem gå. Meget interessant. Jeg har aldrig prøvet det. Vil du lave en hurtig øvelse? Gerne, men måske senere, ellers så falder lytterne i søvn. Rigtigt. Vi vil holde dem vågne. Lad os så tale om kost. Godt emne, for mad påvirker humøret meget. Når jeg spiser meget grønt, føler jeg mig let og klar. For mig giver en varm morgenmad energi til dagen. Hvad er din yndlingsmorgenmad? Havregrød med banan, nødder og kanel. Lækkert og sundt? Men jeg tillader mig også chokolade. Lykke må smage godt. Præcis. Balance er alt. Hvordan ser du på sport som kilde til lykke? Sport er min bedste humørbooster. Efter 20 minutters løb føler jeg endorfiner i hele kroppen. Jeg er mere til yoga. Langsomme bevægelser hjælper mig at ordne mit sind. Altså arbejder krop og sind sammen. Ja, holistisk er nøgleordet. Jeg spørger mig, kan man være lykkelig trods sygdom? Ja, jeg tror det er muligt, men på en anden måde. Vil du forklare? Når kroppen lider, kan fokuset skifte til små glæder. En god bog, et venligt besøg, musik. Så ligger lykke i bevidst taknemmelighed. Ja, og i accept. Accept er et stort ord, men hjælpsomt. Min mormor var syg længe, men hun grinede hver dag af små vitser. Det viser, at lykke kan leve med smerte. Imponerende. Hun sagde altid, hvert åndedrag er en gave. Smukke ord, der bliver. Kære lyttere, tænker I nu på jeres egen sundhed? Hvad gør jer godt? Hvad har I brug for mere af? Skriv jeres tips til os, vi lærer os gerne. Jeg tror, vi har dækket grundlaget godt. Ja, sundhed som fundament står nu klart. Skal jeg kort opsummere vores samtale? Meget gerne, det hjælper med forståelsen. Kærlighed og parforhold. Godt efter sundhed kommer et meget følsomt emne. Kærlighed. Mit hjerte banker allerede. Kærlighed er stor, smuk og også kompliceret. Rigtigt. En partner kan give megen lykke, men også nye bekymringer. Jeg var engang meget forelsket. Alt føltes let. Vil du fortælle mere? Gerne. Vi mødtes i parken. Han fodrede enter. Vi talte om musik, grinede meget. Efter 3 uger var vi et par. Det lyder romantisk. Det var det også. Men efter et år brød vi op. Forskellige mål. Det gør ondt, men sker for mange. Ja, og jeg lærte, lykke kommer også indefra. Det synes jeg er vigtigt. Kærlighed skal supplere, ikke redde. Præcis. Hvad betyder kærlighed for dig? For mig er kærlighed tillid, dele hverdag og stadig være fri. Interessant blanding. Har du et eksempel? Min partner og jeg rejser gerne, men også hver for sig. Hun besøger veninder, jeg tager cykelture. Bagefter fortæller vi alt. Så forbliver spænding. Flot model. Tak. Vi har også regler. Taler ærligt. Ingen hemmeligheder. Åben kommunikation beskytter mod misforståelser. Netop. Små gestus tæller. En seddel på køleskabet kan gøre underværker. Ja. Jeg skriver gerne små lapper med smiley. Men kærlighed kan også skræmme. Man bliver sårbar. Det er sandt. Man viser sit sande jeg. Har du nogensinde været bange for nærhed? Ja. Efter bruddet havde jeg brug for tid. Jeg vil ikke lukke folk ind. Hvordan overvandt du det? Jeg talte med veninder, gik til terapi, skrev dagbog. Langsomt åbnede jeg mig igen. Modigt. Mange fortrænger følelser. Fortrængning hjælper ikke. Følelser vil ses. Synes du, sand lykke kræver en partner? Nej. Kærlighed kan have mange former. Også egen kærlighed. Enig. Et fuldt liv er også muligt alene. Men et parforhold kan gøre lykke dybere. Ja, delt kage smager bedre. Flot sagt.
Hvordan er det i din klasse, spørger kursister ofte efter kærlighedsord. Ja, de vil hurtigt lære sætninger som jeg elsker dig. Selvfølgelig, kærlighedens sprog er universelt. Vi øver også komplimenter. For eksempel, dit smil er flot. Det løfter humøret. En elev sagde forleden til mig, dansk er min nye kærlighed. Sikke en kompliment til sproget. Helt sikkert. Kærlighed kan altså også være en hobby. Eller et kæledyr. Men det kommer vi til senere. Rigtigt. Lad os blive lidt ved parforhold. Gerne. Hvad mener du om online dating? Det åbner døre, men kan være overfladisk. Jeg kender par, som mødtes online og nu er gift. Altså mulighed og risiko i ét. Netop. Ærlighed i profilen er vigtigt. Og ægte møder må ikke udsættes for længe. Ellers bygger man falske billeder. Rigtigt. Kender du romantiske gestus, der koster lidt? Selvfølgelig. En gåtur i regnvejr, hånd i hånd. Eller lave mad sammen og tænde stearinlys. Et brev på papir, ikke et chat, virker også stærkt. Jeg elsker håndskrevne breve. Sjældne, men særlige. Hvad med konflikter? Hører de til kærlighed? Ja, de viser forskelle. Vigtigt er at være fair. Vi har en regel. Ingen skænderi sent om natten. God regel. Træthed gør alt værre. Og efter hvert skænderi siger vi noget positivt. Så slutter dagen ikke bittert. Kære lyttere, har I egne kærlighedsritualer? Del dem gerne med os. Vi samler idéer. Jeg ser, vi nærmer os en fælles kerne. Kærlighed giver tryghed, men lykke begynder i eget hjerte. Smuk slutord for dette kapitel, synes du? Ja, det passer perfekt. Familie, rødder og hjem. Nu kommer vi til et meget personligt emne, familie. Ja, familie kan give megen varme, men også stress. Lad os starte med de gode sider. Hvad gør dig lykkelig i din familie? Søndagsmorgenmad hos mine forældre. Vi sidder længe, taler og griner. Det lyder hyggeligt. Er der en yndlingsret? Pandekager fra min mor. Hun laver dem på samme måde i 20 år. Tradition giver tryghed. Hos mig er det juleaften. Fortæl. Vi synger gamle sange. Min far spiller guitar, jeg spiller mundharpe. Det er dejligt. Musik forbinder generationer. Helt sikkert. Disse øjeblikke føles tidløse. Jeg synes, familie giver rødder. Man ved, hvor man kommer fra. Præcis, men nogen har svære familier. Sandt. Så kan familie også belaste. Har du et eksempel? Min kusine føler pres, fordi forældrene er læger. Hun vil læse kunst. Det giver konflikter. Ja, men langsomt forstår forældrene, at lykke er vigtigere. Det viser, at kommunikation er central. Nogle gange hjælper afstand også. Jeg kender det. Efter studiet flyttede jeg 500 kilometer væk. Jeg havde brug for plads til at finde mig selv. Var det svært? Meget. Min mor græd på stationen, men i dag har vi et stærkt forhold. Afstand kan senere gøre nærhed dybere. Ja, vi ringer hver søndag aften, et fast ritual. Ritualer giver tryghed, ligesom i venskab. Hvad betyder bedsteforældre for dig? Bedsteforældre er levende historie. Min morfar fortæller krigshistorier, men også vitser. Jeg elsker sådan nogle fortællinger. De giver perspektiv. De viser, hvor godt vi ofte har det i dag. Netop. Taknemmelighed vokser. Lad os tale om patchwork-familier. Flere og flere lever sådan. God idé. Min bror er skilt og har 2 nye bonusbørn. Hvordan går det? Overraskende godt. De har klare regler, respekt, tid til alle børn, fælles ture. Det lyder harmonisk. Ja, det kræver tålmodighed, men kan berige meget. Altså behøver familie ikke kun være blod. Præcis. Familie er mennesker, der tager sig af hinanden. Jeg har en vennekreds, jeg også kalder familie. Det kender jeg. Valgfamilie kan være stærk. Hvordan ser du balancen mellem uafhængighed og familie? Balance.
Jeg behøver begge dele. Nærhed og plads til mig. Jeg også. For meget indblanding gør mig urolig. Åbne samtaler om grænser hjælper. Hvad er dit yndlingsbarndomsminde? Ferie ved en sø med mine forældre. Vi samlede muslinger og grillede om aftenen. Hos mig var det træhuset i haven. I timevis legede jeg pirat der. Sådanne billeder bliver for evigt. Kære lyttere, måske tænker I nu på jeres barndom. Hvilke minder gør jer varme om hjertet? Skriv til os, hvis I har lyst. Lad os også tage svære emner, for eksempel tab. Ja, tab hører desværre til. Min bedstefar døde sidste år. Jeg var ked af det, men også taknemmelig for tiden med ham. Sorg viser, at kærlighed var der. Smukt sagt. Familie præger selv efter farvel. Man bærer værdier videre, for eksempel høflighed eller humor. Hvilke værdier har du fået fra din familie? Punktlighed og at lytte, Hos mig er det optimisme klart fra min far. det kan man mærke. Tak. Nogle gange er værdier også tunge. For eksempel stort præstationspres. Så må man finde nye veje. Ja, skabe egne traditioner. Hvordan kunne det se ud? For eksempel i stedet for pligtbesøg i påsken. Et fælles byløb. Det lyder moderne. Eller lave mad sammen over video, når man bor langt væk. Teknik kan skabe nærhed. Kære lyttere, måske bor I langt fra hjemmet. Hvordan holder I kontakt? Del tips, vi er nysgerrige. Jeg tror, vi har berørt mange facetter. Ja, familie kan være rødder, beskyttelse og nogle gange udfordringer. Men trods alt er den ofte et stort lykkesanker. Fint ord, lykkesanker. Synes du, vi skal sætte punktum her? Ja, det føles helt. Frihed og eventyr. Nu kommer vi til et emne, der får mit hjerte til at slå hurtigere. Frihed. Frihed lyder som sol, vind og åbne veje. Præcis. Jeg tænker på rejser, nye byer, fremmede sprog. Jeg tænker mere på valgmuligheder. Selv vælge, hvor og hvordan jeg lever. Begge ting hænger sammen, synes jeg. Frihed er indre og ydre. Det er sandt. Hvornår følte du dig sidst helt fri? For 2 måneder siden på en solocykeltur langs Østersøen. Fortæl mere, tak. Jeg startede tidligt om morgenen. Toget lå stadig over vandet. Ingen plan, kun retning nord. Jeg stoppede, når jeg ville, drak kaffe i små havne, talte med fiskere. Om aftenen slog jeg mit telt op på stranden. Bølgerne var min vuggevise. Det lyder drømmende. Følte du dig alene? Nej, jeg følte mig mere forbundet med alt. Den store himmel var selskab nok. Jeg beundrer dit mod. Jeg rejser gerne, men mest med venner. At rejse sammen kan også give frihed, bare på en anden måde. Min bedste rejse var til Portugal med 2 kolleger. Vi lejede en lille bil og kørte langs kysten. Hver dag bragte nye strande, nye retter, nye sange i radioen. Havde I faste planer? Kun et groft mål, til sidst Lissabon. Alt imellem var åbent. Netop det er frihed, plads til spontanitet. Men for meget åbenhed kan stresse. Nogle gange har jeg brug for struktur. Det forstår jeg. Frihed uden stabilitet kan gøre usikker. For eksempel, hvis man ikke har et fast job, så bliver rejse hurtigt en bekymring. Rigtigt. En sikker indkomst giver basisfrihed. Altså balance, et anker og lang line på én gang. Flot billede. Hvordan oplever du frihed i hverdagen uden at rejse? Gennem små valg. I dag te eller kaffe, cykel eller bus. Det gør mig levende. Jeg skifter gerne løberute. Nye veje giver friske tanker. Arbejdet kan også give frihed. Jeg laver min undervisning kreativ. Jeg må arbejde delvist hjemmefra. Det sparer pendling og giver luft. Nogle drømmer om et digitalt nomadeliv. Ville det være noget for dig? For en tid, ja. Men jeg behøver også rødder. Jeg også. Et fast sted at vende tilbage til er vigtigt. Her opstår det store spørgsmål. Gør konstant frihed virkelig lykkelig? Måske ikke.
Uden grænser mister man sig selv. Jeg kender rejsende, der blev trætte efter år på farten. De søgte så igen rutine og fællesskab. Så frihed er ikke en permanent tilstand, mere en rytme. Ja, faser med vidde, faser med ro. For sprogstuderende kan frihed betyde at lave fejl uden frygt. Meget sandt. Den, der taler frit, lærer hurtigere. Hvordan fremmer du denne frihed i undervisningen? Jeg lærer rollespil være uden stramme krav. Eleverne finder selv på dialoger. Lyder spændende. Fejl bliver så en del af legen, ikke af skammen. Præcis. Det løsner tunge og hoved. Jeg spørger mig om Aikido frihed altid skal være aktiv. Interessant. Hvad mener du? Nogle gange er frihed bare må jeg skulle ingenting. Ligge på sofaen uden aftale. Ja, det er sød frihed. Lad os se på samfundets rolle. Begrænser regler vores frihed for meget? Regler beskytter også. Uden færdselsregler ville rejser være farlige. Rigtigt. Frihed slutter, hvor den skader andre. Altså ansvarlig frihed. Flot koncept. Kære lyttere, hvor mærker I ægte frihed? Når I klatrer, maler, danser? Skriv til os, vi samler gerne inspiration. Jeg mærker, at vi deler en tanke. Frihed kræver bevidsthed. Ja, og taknemmelighed. Ellers bliver den selvfølgelig og mister glans. Måske er det en god afslutning. Frihed som gave og opgave på samme tid. Lyder godt. Jeg føler mig lige nu helt let. Jeg også. Så lukker vi kapitlet her. Dyreglæde. Lad os gå til et hjertevarmt emne. Dyr og lykke. Det glæder jeg mig til, for dyr giver mig straks et smil. Har du et kæledyr? Ja, jeg har en kat. Hun hedder Luna. Flot navn. Hvad gør Luna for din lykke? Når jeg kommer hjem, venter hun ved døren og spinder. Det lyder som et lille kram. Præcis. Hendes bløde pels beroliger mig efter en lang dag. Jeg har hverken hund eller kat, men jeg elsker fugle. Du ser på dem i parken, ikke? Ja. Jeg sidder på en bænk, hører deres kvidren og føler mig let. Naturlyde er ren medicin. Mange studier viser, at dyr sænker stress. Det mærker jeg straks, når Luna sover på mit skød. Der findes også terapihunde på hospitaler. Jeg har læst om det. Patienter smiler mere, når en hund går forbi. En ven arbejder på et plejehjem med en terapihund. Beboerne venter hele ugen kun på dette besøg. Det viser, hvor stærkt båndet mellem menneske og dyr er. Men dyr betyder også ansvar. Ja, foder, dyrlæge og tid til leg. Det må man ikke undervurdere. Mange adopterer dyr spontant og ser senere, det er arbejde. Så ender nogle dyr på internat. Det gør mig trist. Mig også. Man bør tænke godt før. Fik du Luna fra et internat? Ja. Hun var der 6 måneder. Nu virker hun igen levende. Dejligt, du gav hende et nyt hjem. Hun giver tilbage med hvert spænd. Jeg havde som barn et marsvin, det hed Turbo. Hurtigt navn. Turbo løb altid i cirkler, det var sjovt. Klappede du ham tit? Ja, og han pep af glæde. Det minde varmer mig endnu. Barndom og dyr bliver i hjertet. Nogle mennesker er bange for dyr. Hvordan kan man hjælpe? Gå langsomt frem. Først kigge, så forsigtigt række hånden frem. Tålmodighed er vigtig for både menneske og dyr. I undervisningen taler jeg ofte om kæledyr. Kursisterne åbner sig hurtigt. Rigtigt, mange viser fotos af deres hunde eller papegøjer. Det bryder isen med det samme. Jeg spørger gerne, hvad siger jeres dyr om jeres land? For eksempel rensdyr i Norge eller elefanter i Thailand. Dyr forbinder kultur og følelser på én gang. Præcis. Og de lærer empati. Hvordan mener du det? Man lærer at se og respektere et andet væsens behov. Vigtig lektion også i hverdagen med mennesker. Ja, Luna minder mig om pauser, når hun strækker sig. Hun er din lille coach. Helt sikkert. Har du planer om flere kæledyr? Måske et dyr mere, men først når der er plads nok. En god beslutning. Plads er vigtigt. Hvordan med dig? Kunne du tænke dig et kæledyr? Måske en lille hund, der løber med mig.
Det passer til dit aktive liv. Jeg drømmer om en border collie. De elsker motion. Så skal du dog bruge meget tid. Ja, det overvejer jeg stadig. Kære lyttere, har I dyr? Hvordan gør de jer lykkelige? Del jeres historier, vi glæder os meget. Et billede i hovedet kan også være nok. Man behøver ikke eje dyret. For eksempel et besøg i zoo eller en fugl på vindueskarmen. Eller se en hest på en mark. Det giver allerede et smil. Vi har vist, dyr er stærke kilder til lykke. Ja, så længe man tager ansvar alvorligt. Vil du sige bare et sidste ord? Gerne. Dyr minder os om enkelhed, nærhed og respekt for livet. En meget smuk konklusion. Dermed lukker vi dette dyrekapitel. Fælles tilbageblik. Wow, Sofie, vi har vandret gennem mange veje til lykke i dag. Ja, jeg føler mig fyldt op og også lidt eftertænksom. Det har jeg det også sådan. Venskab, sundhed, kærlighed, familie, frihed og dyr. Alt var med. Trods alle forskelle så vi et fælles mønster. Taknemmelighed. Præcis. Den, der er taknemmelig, ser lykke selv i små øjeblikke. Og hver person kan vælge sine egne skridt. Det giver håb. Helt sikkert. Jeg synes, det er et godt sted at begynde afrundingen. Enig. Vil du kort opsummere, hvad vi har talt om? Meget gerne. Kære lyttere, her kommer et kort tilbageblik. Vi startede med venskab. Vi sagde, at rigtige venner giver grin, hjælp og tillid. Så kom sundhed som basis. Uden en stærk krop og roligt sind er lykke svær. Derefter talte vi om kærlighed. Et parforhold kan åbne hjertet, men må være fri for afhængighed. I kapitlet familie så vi rødder og beskyttelse, men også behovet for grænser. Frihed viste os eventyr og selvbestemmelse, dog kun sikkert med lidt stabilitet. Til sidst bragte dyr varme, ansvar og barnlig glæde ind i vores liv. Samlet så vi, at lykke er farverig, bevægelig og ofte meget tættere, end man tror. Tak Mikkel, det var klart og forståeligt. Selv tak. Jeg håber, vores opsummering hjælper med refleksion og med at lære dansk. Bestemt. Måske tager lytterne nu en lille pause og spørger sig selv. Hvilket område giver mig lige nu mest lykke? God idé. Et minut stille refleksion kan gøre underværker. Jeg synes, det var et meget fint sidste ord for vores indhold. Så lader vi det stå og går videre til afskeden. Farvel og tak. Dermed er vi ved slutningen af denne episode. Ja, det føles godt og varmt. Jeg syntes rejsen gennem alle disse lykkestier var meget inspirerende. Det synes jeg også. Særligt de mange personlige historier rørte mig. Tak fordi du delte så åbent. Tak i lige måde, Mikkel. Din optimisme smitter altid. Det glæder mig, og jeg tror, vores lyttere kunne tage meget med i dag. Og forhåbentlig også øve en masse nyt dansk. Netop. Måske lytter I til episoden en gang mere og lægger mærke til nye ord. Eller I skriver til os, hvilken idé I bedst kunne lide. Vi læser gerne hver besked og svarer så hurtigt vi kan. Jeres feedback hjælper os med at gøre podcasten bedre. Jeg vil gerne sige hjerteligt tak, fordi I har lyttet helt hertil. I har givet os jeres tid. Det er værdifuldt. Jeg føler mig beæret over at være en del af jeres læringsvej. Jeg føler det samme. Sammen er det meget sjovere at lære. Før vi siger farvel, et lille tip. Find i dag et lille lykkemoment, helt bevidst. Måske et dybt åndedrag, en sang eller et kort kig op i himlen. Gem dette øjeblik, måske i en dagbog. Så vokser lykken langsomt, skridt for skridt. Sofie, det var igen en fornøjelse at tale med dig. Fornøjelsen er helt på min side, Mikkel. Så siger vi nu på gensyn og ønsker alle en vidunderlig dag. Pas godt på jer selv og bliv nysgerrige. Vi høres ved i næste episode. Ha' det godt. Hej hej og tak fordi I lyttede. Efterklang og lille læringsopgave. Før vi slukker mikrofonerne helt, har vi en lille opgave til jer. Præcis. Vi kalder den lykkenote.
Tag i dag et stykke papir eller din mobil. Skriv 3 ting, der gjorde dig glad. Det kan være små øjeblikke, en venlig hilsen, en varm te, en sang. Oversæt så de 3 sætninger til dansk, så godt du kan. Brug en ordbog, hvordan hvis du behøver, men prøv først selv. Læs sætningerne højt. Mærk lykken igen, mens du siger dem. Måske sætter du sedlen på dit spejl. Så ser du den hver morgen og starter positivt. Hvis du har lyst, send os dine 3 sætninger. Det glæder os meget. Og bare rolig, fejl er velkomne. De viser, at du lærer. Det var altså vores sidste lille overraskelse for i dag. Jeg synes, det runder episoden fint af. Så er der kun et stille på gensyn og meget glæde ved at skrive. Hej hej, vi ses snart.